Så er det op og i gang. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. Cause we always gave it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Og hej alle sammen. Så er vi på vej, der slukker lyset. Så er vi på vej til Helsing. Eller vi er først på vej i stallen. Vi skal lige hente Belle først, når vi skal starte på Helsing. Og det er første stave, siden hun fik sin lille overbelastning. Så vi er meget spændt. Efter min stævnejakke, fordi at jeg var en komplet idiot og glemte den. Og det tager en halv time at køre hjem fra stallen, og vi skal cirka køre mod stævnet om en halv time. Så det er jo genialt. Giving up, but every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all så får jeg lige pakket traileren. Nu er det vi er sent på den, så alt det står klar til, når Fred han kommer tilbage. Så skal I til at fylde noget hønnet. Og vi er ikke de eneste fra stallen, der skal afsted i dag. Det er mega hyggeligt. Nej, det må vi ikke. Så glemte vi lige det vigtigste, jakken. Så den må vi lige tilbage hen. Og så op i stallen igen. I can't turn down the noise, tear all the worries out of my mind. About who I'm supposed to be, I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away, they were simple. Er du klar til stævne? Ja, vi er bare lidt forsinket, og sådan er det. Hvorfor er vi forsinket? Det har jeg sagt, jeg har lavet en film om, hvorfor vi er forsinket. Har du det? Ja. Jeg har også lavet en for mig selv. Ja, okay. Hvad skal du springe i dag? 100 og 105. Det vil sige LC og LB1 i hesteverden. Nå. Jeg snakker med også ham der. Ja, det er I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew.
child when you're out. Det blev en nulrunde i første klasse. Var det kønt? Det var ikke kønt. Men kom du rundt? Kulturrytteren er ikke tilfreds. Nej. Men jeg kom rundt. Ja. Du skal ikke blive bange for en fjordhest. Den gør der ikke noget. Så er vi på vej hjem. Vi kører lige hjem med Belle. Og hvad skal vi så? Og så ser vi, om vi bliver placeret, og så kører vi tilbage og får placeringen. Så ikke Belle, hun skal vente en hel time ude på Stævnerpladsen. Fordi på grund af corona, så er der ikke nogen præmieoverrækkelse. Vi har julemusik. On the moon.